Lille, lille mig. Den store verden. Kan I huske det, der sang? I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing. Lille pige. I'm a big, big girl. Angst. Yeah, oh. Super. Det gør jeg angst. Nu er det vandet, ja. Det var det der mand. Copenhagen. Copenhagen. I never felt that bad. Og verden er en rollercoaster. Og ved du hvad? Vi skal bare have noget spise på dig. Rolig nu. Ej, jeg mødte jo sådan, jeg lige tager op til dig. Der er angsttesten. Det er så det. Angsttesten sidder. Jeg føler bare det svinge. Det sidder, at den kigger på dig. Kan hun ikke finde ud af det der? Skal hun spise? Og så bare gulerødssuppe. Nu skal du bare en lille pakke bærne. Det er sødt. Suppe, suppe. Hvordan kan jeg gøre det? Og dem der poster det mere værre ting end det her. Ja, jo tak. Ja. Nå, det var ikke noget forkyldning, nej. Ej, rolig nu. Det var helt ikke, nej. God aften. Gør det ikke. Mm-hmm. And then